Jeg ved fandme ikke, hvem jeg skal ringe til. Nej, men skal vi ikke bare køre hende hen på hospitalet? Ja, hej, du taler med Bjørn. Jeg er socialrådgiver i Edal Kommune. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg har brug for, men jeg tror, det er bedst, hvis I kommer med en ambulance. Nej, vi har fundet et ungt menneske. Hun ser helt tynd og syg ud. Ja, nej, men jamen, hun taler ikke. Jeg kan ikke beskrive det mere præcis. Kan I bare komme? Ja, okay. Ja, jamen, jeg forstår. De siger, at vi selv skal køre på hospitalet, hvis det ikke er akut. Efter en grundig gennemgang sige, at der ikke er noget fysisk galt med patienten. Jeg kan også sige, at det er en ung kvinde. Jeg gætter på 18 år. Stemmebåndet virker, så hvorfor hun ikke taler, det må relatere til noget psykisk. For helvede, kan I ikke bare beholde hende? Ja, den er jo ikke rask, vel? Er der ikke et eller andet bosted, vi kan ringe til? Jo. Jeg skal lige ringe lidt rundt. Er du sikker på, at der ikke er noget ved vejen? Ja, det er jeg. Jeg går hjem, og så kan du bare køre ind hen på bostedet. Bjørn, for helvede. Hvad? Jamen, det er lettest. Okay? Ja, det er bare bedst. Okay, så jeg skal køre derhen selv. Ja, det er ikke langt. Anna, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle skrive rapporten, så... Kan du ikke lige skrive den færdig, før du afleverer den? Ja, selv tak.
Manfred, det er mig, der bestyrer her. Ja. Jamen, jeg er specielt talepædagog her i kommunen, og ja, det var min kollega Bjørn, som, som ringede til dig for en, en times tid siden. Ja. Ja. Hej. Du skal ikke være bange. Ja, det virker som om hun ikke har noget sprog. Så jeg ved ikke, om det er chok eller et eller andet. Du følger bare med mig. Har du en rapport? Ja. Jeg har ikke. Ja. Hvis jeg skulle spørge. Nå, hvad skal vi øve os på i dag? Vi kan lære tegnet for din seng, som du sover i. Den ser sådan her ud. Så gør man sådan her. Seng. Ja. Seng. Ligesom sådan to pistoler. Det er måske lidt kedeligt. Vi kan prøve med vinduet. Skal vi prøve det? Som en firkant. Er du glad for dit arbejde? Ja. Og synes du, det går godt med din specialundervisning? Ja. Ja, men det skriver du jo også her. Hun udviser stor forståelse for indhold, og hendes nonverbale udvikling går hurtigt. Anna, med al respekt for din diplomuddannelse, hun har ikke udvist nogen progression på noget område. Hun sidder bare der og stirrer. Hun hører ikke efter, hun gør ikke, hvad der bliver sagt. Jeg måtte omplacere hende ved middagsbordet, fordi de øvrige beboere bliver skræmt af hende. Og husk tak og lov, så er det kun mig, der har bemærket hendes nattevandringer. Hun kigger på folk, mens de sover. Hvad er det for noget at gøre? Det har alt sammen noget med bostedet at gøre. Altså, den rapport, den afspejler det arbejde, jeg laver med hende, ikke dit. Men den modsiger den bedømmelse, jeg har indsendt til kommunen, hvor jeg anbefaler, at hun bliver placeret på den lukkede. Mm-hmm. Men altså, det kan jo også være, at du har brug for lidt modsigelse en gang imellem. Jeg synes, vi skal kunne se, hvordan du arbejder nu. Ja, men det kommer ikke til at hjælpe hende. Det handler ikke om hende, er det.
Hej igen. Manfred, han vil lige se, hvad vi to arbejder med. Ja, og så tænkte jeg, at vi kunne vise ham tegnet for dør, som vi lavede før. Ja. Jeg skal lige snakke med dig. Udenfor. Kom.